Okay. Hey, der. Rend nummer, der får min kasse. Prøv at Slap af. Nu hold. Jeg købte den her. Prøv lige nu holder du lige efter, ikke? Altså, jeg købte den her i Bilka. Det er løgn, det kan kun være tysk. Jeg købte den i Bilka. Ja, lad mig bare. Den vej. Kom herhen. Hvor kassen? Han gik den vej. Okay. Hvor er han? Skal du være med nu? Skal du tælle mig? Okay, jeg fortæller sandheden. Fortæl sandheden. Han gik den vej. Det er løgn. Nej, han gik den vej. På Amager havde sukker og knipper din mor. Skal du sige det til mig? Nej, det er sådan noget, man siger der. Ved du hvad, det sjove er, altså, hallo. Nu holder du vist nok lige i din kæft, kom. Så går vi dernede vej. Afsted. Nej, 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 nej. Afrikaner. Okay, skal vi finde en aftale? Prøv at se her. Der er en helt fucking glas med 23 minutter, fordi jeg allerede har taget den. Så hvis jeg tager den her,